Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Velkommen til min kanal. Yeah. Jeg er blevet i tvivl, om det var rigtigt. men det var, fordi jeg sad med en sang inde i hovedet, der hedder Det er mandag morgen, det er varmt udenfor. Jeg sidder her og sveder. Det er ikke særlig fedt. Eller, jo, det er jeg faktisk, for ellers vil jeg ikke svede så meget, som jeg gør. Det er faktisk pænt bare, fordi jeg er fed. Eller, nej, det er egentlig ikke sjovt. Det er faktisk lidt trist. Men sådan er det jo at være lidt mere rundt end de fleste, ikke? Altså, når man er en D-form, det er en tung og hård og svær form, siger jeg, som var den eneste. Ja. Jeg skal lige se, vi optager, yes. Og så sætter den løs. Godt! Det er mandag morgen, som jeg har sagt, og vi skal ud over stæberen. Klokken er 8:30. Stadigvæk. Det var han faktisk også, dengang han er sten i køretøjet. Så det er faktisk meget positivt, synes jeg allerede. Fordi det betyder jo, at jeg ikke har brugt alt for meget tid, og jeg ikke er alt for meget bagefter. Og vi har vist ingen sygemeldinger i dag, tror jeg. Det tror jeg ikke. Det var i hvert fald ikke det, jeg fornemte, dengang jeg kiggede på klokken her i morges eller på telefonen. Jeg har en anden sang, der også kører ind i hovedet, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan huske den. Jeg kan bare huske noget af den, og det er sådan en fragmenthuskning. Det er ikke altid super smart at starte ud med. Jeg har haft en weekend, hvor jeg har streamet lidt og slappet af og hygget mig og lidt af hver, ikke? Sådan det man nu skal. Jeg har været en tur rundt om Store Øksesø igen. Det var dejligt. Lige at være ude og spacere og motionere, eller hvad man nu kalder det. Fordi det er faktisk en af de sider, jeg hænger allermest på. Og ja, jeg ved godt, at jeg engang meldte mig ind i et fitnesscenter. Det ved jeg godt. Jeg bør nok melde mig ud af det igen. For indtil videre, så har de faktisk bare fået flere penge ud af det, end jeg har slidt på deres maskiner. For jeg har ikke kunne, finde ud af at passe tiden ind. Altså, jeg har ikke kunne finde ud af at passe det ind. I blandt vlog på hverdagsplan, og så det her, som er vloggen, ikke? Og så arbejde, og så det, og så træning. Fordi jeg registrerede, at min vlogs blev enormt kort og enormt endnu mere kedelig, end jeg er i forvejen. Så ja, men man skal jo veje sine ting op. Og hvis man ikke gør det, så er der nogen, der kommer til at kede sig. Nogen synes, det er fedt, og nogen synes, det er trist og træls og kedeligt. Og nogen stikker af fra det hele og sådan noget, og jeg mister noget på kanalen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gå op i her længere. Jeg kan sgu ikke finde ud af det. Bør man gå op i, at folk skal blive, eller skal man prøve at please alle, eller alle? Hvad er det for noget? Og søndag angående stream og spil, hold nu op, mand. Ej, men vi fløj jo lidt fra det ene spil til det andet spil. Det var faktisk ret... jeg tror, som ser, var det egentlig lidt forvirrende og lidt irriterende, hvis man var kommet efter et spil. Ingen tvivl om det. Men altså, nu havde jeg sat et spil op derude, og det var det drejede sig om. Jeg gennemførte det spil, så der var ikke rigtig nogen grund til at blive hængende i det spil. For så fed synes jeg heller ikke, det var. Blæser det meget af? Det tror jeg. Jeg tror, det blæser meget af. Og så har man det. Jamen, altså, kan jeg ikke godt se det. Man starter med et spil. Man gennemfører det spil. Skulle jeg så lukke streamen og så sagde, nå, det var det, jeg fik for i dag. Hvad var det? En halv time eller sådan noget, hvor jeg bare sad og bandede og svoren var mega sur på det spil, jeg spillede. Mand. Og det, sådan noget, det gider jeg jo heller ikke, vel? Jeg vil gerne. Vi er inde faktisk med at sidde næsten 6 timer og hygge mig. Og prøve nogle forskellige spil af. Og finde ud af, at der er nogle spil, jeg ikke kan spille på den der PlayStation 4, hvilket undrer mig. Trods det er PlayStation 4-spil. Altså, så sidder jeg sgu bare og bliver sur og irriteret og galler og træt af det hele og harm og har lyst til at smadre et eller andet. Der var der en, jeg ikke fik hils på. Han ligner heller ikke en, der kendte området. Jeg har i hvert fald ikke set ham før. Ja, jeg er som sagt på vej ud for at hente det første skolebarn, og det tror jeg, det er bare... tror jeg sgu, det er det, du. Hustle, stile. Jeg kørte stilen. Nej, jeg var en drengerøv. Det var stilen engang. Dem, jeg kendte, de kørte den hårdt, når vi hang. Men da de andre fik travlt, kørte jeg stilen endnu. Jeg kørte... Nej, hvad fanden er den er? Det kan jeg ikke huske. Jamen, så overhalde din slemme Mercedes. Når du har så helvedes travlt. Altså, jeg er næsten også travlt, men ikke så travlt endnu. Jeg var drengerøv. Det var stilen engang. Dem, jeg kendte, de kørte den hårdt, når vi hang. Men da de holdte op, kørte jeg stilen nu. De sugede kinderne ind og så bekymrede ud. Nej. De fik vinrack, glasbord og gusten hud. Sugede kinderne ind og så bekymrede ud. De har ret i, hvad de siger, har de, men de skulle have hørt mig på et beat, for det her er for deft til dem. Det her, det aldrig bliver så rodet, jeg ikke kan redde den hjem. Nej, vi skal også en lastbil bære, så vi er ikke oppe på 80 endnu, fordi jeg ligger og prøver at spare brandstuff. Og der er brandstuff med det brandstuff.
Nu har jeg indikeret over for dig, så nu vågner du bare op, eller så får du ud med en sprinter lige i ansigtet. Du. Og du har set det der ude foran, ikke også? Det har du set, ikke også? Du har set det, ikke også? Du har vågen, ikke også? Det har du, du har set det, ikke også? Det har han. Yep. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Jeg tror kun, jeg havde 4 skolebørn. Jeg har nogen, der er blevet selvstændige og kører selv. Eller jeg har fået nogen, der er blevet selvstændige og kører selv på et knallert. Og så har jeg fået nogen, eller en, der er flyttet. Det er bare, så har jeg en, der har meldt sig fri i dag. Altså, når man sådan sidder og tænker over det, så har jeg 4 børn lige nu. Jeg havde 1 barn i fredags. Men der er en, der skal med hjem i dag, som ikke var med i morges fra sin far. Altså, han var ikke med i morges, fordi han var over ved sin far. Så han skal med hjem fra sin, eller han skal med hjem til mor, har været ved far i weekenden. Så jeg tror, altså, et eller andet sted, så har jeg 6-7 børn, men det virker bare ikke som særlig mange efter, jeg har jo næsten haft bussen fyldt på et tidspunkt. Så det er lidt mærkeligt et eller andet sted, lige pludselig, at jeg næsten ingen børn har. Forresten, så har jeg friseret mig, klippet. Ja, jeg har sat hårdt i dag. Det er ikke, næsten ikke til at se, det kan godt se. Men altså, jeg sidder lige og grubler lidt i, hvad det er, jeg skal sige, fordi at, altså, jeg er på vej over for et tanke, og hvis jeg siger, at jeg ikke har så meget at sige, så kommer der et eller andet, og så har jeg noget. Og det er simpelthen bare så typisk Brian at gøre sådan noget. Jeg tror, jeg tager over til tankstationen, og så får jeg tanke. Jeg har en halv tank på. I dag skal jeg huske, når jeg er færdig, så skal jeg have afleveret bussen over ved ham, der skal lave køl. Aircon og Dijon af. Men hvis det bliver meget varmere end det, der er lige nu, som klokken er 8:08, hvad er min datter, hun siger? Jeg kan pusse ind i et eller andet. Jeg ved ikke, hvad hun siger, men hun mener, når klokken er 06:06, så må man slå 07:07, så må man slå 08:08, så må man slå 09. Altså, du kan godt se et mønster, ikke også? Godt, super. Når der er det, så må du slå. Nå, okay. Hvor længe må man så slå? Må man slå hele minuttet? Det snakker du aldrig om. Så en dag, så tævede jeg hende i 1 minut. Jeg har aldrig sagt, at jeg er en god far. Jeg har bare sagt, at jeg er en ond far, for det er jeg god til. Jeg er god til at være ond. Jeg har aldrig sagt, at jeg er en god far, men jeg er god til at være ond. Fang du den? Nej, okay. Jeg tævede hende i et minut. Det var fedt. Det var et meget langt fedt minut. Jeg tror, det var endnu langere for hende. Hvad var det, jeg ville sige, inden jeg fik øje på klokken 8:08? Jo, jeg er på vej over for tanke. Kørt med en stjerne på alle 3 søjler igen her til morgen. 9,0 ligger den på. Gennemsnitshastigheden er 44. Jamen er der så møg og sag? Nej, det tror jeg faktisk ikke, der er. Der tror jeg, der er møg og sag, der er møg og sag, der er møg og sag, der er. 8,9. Woohoo! 8,9. 8,9. 8,9. Vi har 8,9. Det er bare fedt ved os. Woohoo! 3 søjler og en stjerne har jeg kørt i 18 km. 18,6 km. Sådan læser jeg det i hvert fald. Om det er rigtigt læst, det ved jeg ikke. En lille stjerne, det var faktisk en rimelig stor stjerne. Jeg troede så, at man kunne få flere stjerner, jo bedre det gik. Jo, jeg skulle køre den over til ham der køl der, så skulle jeg ringe til... ja, det er rigtigt. Jeg skulle ringe til bossman og så sige, bossman, jeg er færdig over ved ham der kølemester. Jeg har læst bussen af, så du må gerne komme hen. Og så skulle han gerne køre mig tilbage, og så skal jeg over og installere sig i den gamle bus, nummer 15. Og så skal vi lige køre den i en dags tid. Når vi så har kørt den, så skulle vi gerne få nummer 10 her tilbage. Men det har faktisk hjulpet en gevaldig på min knæ, at jeg ikke sidder og kører koblingen lige hele dagen langagtigt. Det er skønt. Og jeg har faktisk takket ham for det, men han lod den fare. Han gad ikke at høre den. Jeg sagde faktisk tak til ham for at have gjort noget, for at jeg kunne få det mere behageligt i mit knæ. Det sagde jeg tak for, og det var jeg lidt fascineret over, at han egentlig bare fejt af bordet, eller der var noget, der var mere vigtigt for ham at fortælle, eller få sagt, eller få gjort, eller et eller andet, der gjorde, at han bare ikke havde lyst til at høre det. Eller om han så bare var sådan, ja, det går med dig, jeg kan bare ikke høre på dig. Det tvivler jeg på, at det var sådan, han er. For det sjove det hele er, at vi kan godt sidde og diskutere mig og ham. Det kan vi godt, vi kan godt sidde og diskutere. Men når han så er ved at hisse op og blive ild og ende med at sige nogle ting, han ikke, så lukker han. Og så er det ham, der lukker den, så gider han ikke at snakke mere om det. Jeg har ikke prøvet at lukke den endnu, fordi sådan er jeg ikke skruet sammen. Altså, man snakker færdigt, til man snakker færdigt, og så er det sådan, det er. Jeg tror seriøst, den mand, han har ADHD, og det er derfor, han bliver så eksplosiv, som han gør. Det sker. Sådan, altså. Der er ingen system i det, der er ingen mønster i det. Han bliver bare gal, hvis noget har drillet ham længe nok. Men ikke fordi, at han er et dårligt menneske eller noget som helst overhovedet. Han er en mærkelig chef at have. Fordi han vil helst gerne have, at folk faktisk går i diskussion med ham. Eller går ind og argumenterer imod, eller et eller andet. Ikke nødvendigvis sviner ham til, men han vil gerne have sådan, at man giver modstand, man giver modspil. Og når han får det, så har han det bedst.
Og så kan han bedre respektere dig som person, hvilket er yderst mystisk måde at takle tingene på. Og det synes jeg. Og jeg giver nogle af mine kollegaer ret. Og især de kvindelige kollegaer, de har lidt svært ved at være i det. Det er lidt sjovt et eller andet sted. Men det er sådan, han helst vil have sin forretning, den kører. Men han er også firkantet, fordi du kan ikke komme og fortælle ham nye idéer og nye smarte ting. Du kan ikke få ham flyttet over i 2010-skiftet, eller måske længere op 2020. Altså, det kan du ikke få ham til. Jeg har gjort sådan her siden firmaets start. Jeg fortsætter med at gøre sådan her, til jeg dør-agtigt. Altså, så tosset i firkantet er han bare. Så man kan ikke fortælle ham, ved du hvad, der var en god idé? Det var en smadret god idé, når du nu kommer hen til jul. I stedet for alle de der vinflasker, som du er vant til at give dine mennesker eller dine folk, dine ansatte, så giv dem for fanden et gavekort, så de kan gå ind på en hjemmeside og tage den ting, som de gerne vil have, for den rum penge, som de nu har fortjent. Altså ikke fordi, der er forskellige beløb på os alle sammen, men det var sgu det, vi gjorde over i et andet firma, jeg arbejdede i. Og jeg blev mega glad, fordi jeg fik nogle fede håndklæder. Jeg fik nogle nye håndklæder, noget jeg kunne bruge til noget. I stedet for en flaske vin, jeg bare satte over et hjørne, og så stod den der. Det var faktisk to flasker. Jeg havde tre pakker til at stå på et tidspunkt. Tre pakker vin, som jeg havde til at stå fra tre forskellige julegaver fra det firma. Det giver ikke mig noget som helst, som jeg kan bruge til en skid. Det giver mig bare noget, jeg kan sætte over et hjørne, og så kan... Nå, det var den julegave i år. Det synes jeg er pisseirriterende, for at sige det mildt. Der vil jeg jo langt hellere have noget, som jeg kan bruge til noget. Jeg vil da langt hellere have en håndklæder for eksempel. Det ved jeg, kan bruge. Jeg kan bruge det til tømmeri, og jeg er fri for at skulle gå ud og købe nogen. Jeg har fået et knivsæt. Jeg har fået en radio, altså en højtaler. Giv folk noget, de kan bruge til noget. Noget, der giver mening for dem. Og så har de stadigvæk noget at vælge ud fra. Jeg synes, det var en mega fed idé, men det gør det ikke for ham her til. Han har den her aftale med den her vinhandler, og det har han bare haft lige siden morgenens start. Altså. Og det er simpelthen, det er så dusk. Og her i den her sammenhæng, der kommer så det her, en tanke, jeg går med. Giv folk en mulighed for at finde interesse i at spare brændstof og køre fornuftigt. Men jeg har så fundet ud af, at det heller ikke alle i firmaet, der har fået den her... Ja, det troede jeg jo, det var. Jeg troede, at det var et obligatorisk noget, vi skulle igennem. Jeg har været igennem det. Fire andre af mine kollegaer har været igennem det. Inklusive bossman og überfyrsten. Når vi nu tager på sådan noget, hvorfor tager vi så ikke alle sammen på sådan noget? Hvorfor er det ikke obligatorisk, at vi skal afsted til det, så vi kan lære det? Altså, endnu bedre måske oven i købet. Tag hele firmaet på en weekendophold eller et eller andet, hvor der er kommet nogen og undervist, eller fortalt et eller andet, eller et eller andet, hvor vi ligesom prøver tingene af, og, altså som firma. Der er mange kollegaer, som jeg ikke har set. Vi er 35 køretøjer af den her størrelse, der kører rundt i det nordjyske. Måske lidt også lidt ned af os. Ikke meget. Og så har vi, gud ved hvor mange, altså jeg tænker en 10-12 stykker rutebusser, vi har også måske. Så har vi måske to eller tre mennesker, der kører kombardo. Og udelukkende kører kombardo. De kører ikke andet. Et eller andet sted, så har de... Lad os nu fordele en stik hovederne sammen. Lad folkene lære hinanden at kende. Gør lidt for dit firma. Gør noget for noget sammenhold. Gør noget for... Hey, man. Og når man ikke gør det, så får man bare svært ved at finde folk til for eksempel at tage weekendvagter eller et eller andet, hvor man har brug for folk. Det kunne faktisk være rigtigt. Det kunne faktisk være en rigtig god måde at sige det til ham på. Hvis du vil have folk til at samarbejde noget mere med dig for dit firma, så er du nødt til at give folk noget. Så er du nødt til at få dem til at finde ud af en grund til at give sig og samarbejde for et firma, som de måske egentlig ikke rigtig synes gør noget for dem. Jeg sidder lige og tænker nogle tanker. Fordi jeg har hele tiden forsøgt at lave en salgstale for, at han skulle give nogle gaver, lave en lille konkurrence ud af det her brændstofbesparelse, og få folk aktiveret i det, få folk engageret i det. Og hvis det nu var, at vi havde fået det her brændstofbesparelse alle sammen, kunne det også være, at det var noget, han fik noget ud af. Altså, jeg kan se en idé i det. Jeg skal bare have vendt tingene rigtigt, til når jeg skal sige det til ham, fordi han har sådan lidt, hvis det er noget, han ikke selv har fundet på, så er det ikke en idé, der kan bruges til en skid. Og så har han bare sådan lidt, din fuck. Det er, hvad du er. Du er en lille fuck. For du skal have så mange fucking tæsk i dit fucking ansigt. Med en vognstang. Fordi dem har han til at ligge ud på lageret. Men Mercedes kører ikke med vognstænger. Nej, det gør ikke. Det ved jeg godt. Det er et eller andet, skulle jeg sige. Hvad er en vognstang, Brian? Jamen, altså, hvis du tager en hestevogn og så heste, så er det faktisk den stang, der går imellem hesten og vognen. Det er en vognstang. På et tidspunkt, der troede jeg, at det var den, der er drejet nedenunder... Den her er baghjulstrukken, så du har motoren sidder oppe foran. Du skal have et eller andet til at flytte momentet til ned bagved. Og det var så det, jeg troede, der var en vognstang. Det er det. Det er vist nok en kadangaksel, tror jeg.
uden at være sikker med tag. Fordi jeg er ikke mekaniker, jeg er retholder. Så alt det her, jeg går og snakker om, når det kommer til motor og sådan noget der, der ved jeg ikke skid. Jeg satser på, at jeg har ret, og hvis det er noget, jeg har hørt fra andre, så er det den eneste vej igennem, jeg kender noget til det overhovedet. Overhovedet. Jeg går ud og får tanket. Ses vi senere, når jeg har fået tanket, og vi er videre, på vej videre. Eller, I don't know, man. Færre liter på 2 dage. Damn! Undskyld mig, men jeg er selvfed, og så synes jeg, det er fucking blæret, det der. Ej, det synes jeg sgu, det er. Det synes jeg, det er. Hvorfor synes jeg det? Det synes jeg, fordi 40 liter, det er jo delvis 20 liter per dag. Jeg tanker torsdag morgen. Jeg tanker ikke fredag, fordi der kører med pensionister og alt det der. Og så tanker jeg i dag, ikke? Hvis jeg tanker fredag morgen, så er det kun 1 dag, jo. Så fordi jeg tanker her til morgen, så er det jo 2 dage. Fordi så kører jeg fredag igennem, jo. Uden at tanke overhovedet. Kører torsdag dag igennem, bortset lige fra morgenskoleturen, ikke? Jeg havde måske ikke særlig meget at køre med torsdag. Det kan jeg sgu ikke engang huske. Jeg var overhente lille lokaltur. Og jeg fik pigen på jul også. Ja. Men jeg manglede min egen 12-tur, gør jeg ikke det? Jo, men hende tog jeg så med hjem klokken 15 i stedet for. Det er rigtigt. Der var lidt anderledes kørsel. Så, men altså alligevel, jeg er derfor. Så der ikke kører. Så der ikke kører noget. Det er godt. Jeg synes, det er godt sparet. Jeg når lige at lande i min indkørsel. Jeg når engang stivet af bussen. Jeg havde dog åbnet døren, havde taget kameraet ned, havde puttet mine mobiler i hånden og var klar til at stive ud. Så ringer Uber-fyrsten. Så siger han, hvad kan du lige køre op til Aarhus og hente en chauffør, som lige har kørt derop? Jo, det kan jeg godt. Du er ved at tabe din rem. Nå, det er han lidt ligeglad med. Det er heller ikke hans rem. Det er bare firmaets rem. Det er også rigtigt. Og mindre han er selvstændig, så har det jo hans rem. Det er træls. Altså, jeg nåede lige at komme hjem, og jeg nåede ikke ind til Kirsten i det mindste, så hun sagde, yeah, jeg skal ud af bordet, yeah! Og sådan hopper og danser helt vildt og sådan noget. Nej, det når jeg så ikke. Men hun har jo hørt mig. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og hun sidder derinde og tænker, hvor blev han af? Og lige om lidt, så begynder hun at bjeffe og sige, og så siger jeg, det skal du bare holde op med en lille sutterbuff. Så jeg kører lige op til Aarhus Mercedes, og henter en fyr der, som så skal til Ravnkilde, og så skal jeg så fra Ravnkilde, og så til formodentlig hjem, antager jeg. Det vil tiden jo så vise. Det er ikke til at vige med de der banditter der. Vi ses senere. Gud, ja. Jeg sidder og tænker mine tanker, for jeg er meget ild lige nu. Jeg er meget, meget sur, irriteret, frustreret. Vi har en mand, der styrer svineriet. Vi har 2, der sidder på kontor, og de 2, de forsøger at holde sammen imod den her ene mand. Og det er fint nok. Manden ved delvis godt, at han er i en presset situation, for den ene laver løn, og den anden styrer alle de små vogne. Men han tror godt, at han selv kan styre alle de små vogne, og han tror også selv, at han kan lave løn. Det er jo fint nok. Så har han fået viftet 2 af pinden, og så har han egentlig selv styrer igen. Så styrer han hele pisset. Men hvis han så ikke laver løn, så falder der folk fra. Og det er sådan en små ting, ikke? Han kan måske nå at finde ny til næste gang, han kan nå at finde ny til næste gang igen, eller sådan noget. Men derimod, der er jo nogle mennesker, der holder med de her folk her, som han tydeligvis ikke er klar over. At fyrer han nogen på de pinde her, så følger der nogle andre chauffører med i kølvandet. For der er nogle chauffører, der holder med de her mennesker her. Men jeg tror ikke, han er klar over, hvor mange der er. Jeg sad lige inde på kontoret nu her og forsøgte at komme med nogle idéer. Jamen det har vi prøvet. Så sad jeg bare og tænkte, det kræftede mig ikke passe, I har prøvet alle de idéer, jeg lige er kommet med. Og så ikke har serveret lortet ordentligt for ham. Jamen hver eneste gang, så er det bare ham og hans vetoret og alt muligt andet. Deres kamp med manden, der styrer pisset, har de givet op på. De har givet op på den kamp, fordi det er en tabt kamp, Jeg siger, nu må I kraftedeme tage jer sammen, mand. Det kan ikke blive ved med at være en tabt kamp, hvis I tænker bare lidt om, mand. Men hvad mener du? Hvis han er så stærk, at han kan vetoret jer hele tiden, så skal I jo tænke jer lidt om. Fordi I to, I står sammen. Hvor mange tror I, der står sammen eller står bag jer? Hvor mange tror I, der gider at være her, hvis han er ved ene styre? Hvor mange tror I, det er? Og så siger jeg, hvis I nu tænker jeg bare lidt mere om, så kan I styre ham, hvis I vil, så længe det kan lade sig gøre. Selvfølgelig vil han jo begynde at skifte chauffør ud, så han ved, at han er på den stærke side igen. Og bum, så har han styr på pisset, ikke? Men hvis man nu bare tænker sig lidt om, så får man 16 mand stærke til at skrive under på, at de smider nøglerne i det tidsrum, hvor han enten fyrer dem der, eller han går imod det, der bliver sagt. For det er det eneste, vi egentlig har mod ham. Han kan ikke finde 16 nye mand, sådan der.
slet ikke sådan, som tingene er lige i øjeblikket. Det er svært for kontoret at finde folk til at køre ture. Det er mega svært for dem lige i øjeblikket. Så jeg har straks en idé. Hvis du finder 16 mand stærk, så har du presset ham op i et hjørne, som han overhovedet ikke kan arbejde med. Fordi så får han boet i store mængder fra NT, hvis han ikke udfylder de krav, der er. Altså, jeg kan ikke forstå, at de ikke tænker længere end kontoret. Der er sgu da folk på gulvet, du skal tage og snakke med. Det er dem, der sørger for, at hele pisset inde på kontoret kan køre. Kan løbe rundt i det hele taget. Hvis de ikke er der til at tjene de penge for jer, hvordan fanden skal det så kunne lade sig gøre, at I kan sidde på kontoret og få jeres løn? Lige præcis, det kræver, at der er nogen i marken til at tjene pengene hjem. Så derfor er det vigtigt at stå sammen. Hvis du ikke har det sammenhold i et firma, så er det ikke en skid værd, hvis du ikke har noget sammenhold. Fordi så kan han pille os fra en efter en efter en efter en. Og så kan han jo bare fylde pladserne op. Sammenhold, der har du altså bare et større punchline. Du har et større slag i ansigtet på. Du kan stå langt bedre. Sammenhold er en vigtig ting. Og det er sgu lige meget, hvor fanden du er henne. Det der med at mobbe og være ond ved hinanden og grine og fnise og tanden og fjæs. Ja. Det er meget fint. Men hvis du ikke har noget sammenhold bag det. Jeg havde en kollega, der kom hen til julefrokosten og spurgte mig, om jeg ikke har lyst til at være talsmand, eller hvad fanden det hedder. Og det gider jeg ikke, fordi der er alt for meget arbejde i det, der er alt for mange regler og alt muligt andet. Men jeg kan love dig for, at jeg kan hisse mig op, og jeg kan love dig for, at jeg kan tale for min sag. Fordi jeg kommer sjældent på klingen med folk, hvis jeg ikke har tænkt over, hvad det er, jeg vil sige. Ikke fordi jeg er bange for kontroverse. Fordi jeg kan sgu godt gå i flæske på en, hvis det er, at jeg har behov for det. Men så skal jeg bare have noget at have det i. Jeg skal have noget at forholde mig til. Jeg skal have et grundlag for det. Jeg går ikke bare i flæske på folk, bare for at gå i flæske på dem. Men nu har jeg sådan lidt... Jeg håber lidt, at jeg har været inde på kontoret og give dem en lussing. Et slag i hovedet. Tal til dem, og så bed dem om at vågne lidt op. Prøv nu at tage sammen. Og så prøv lige at tænke jer lidt om, hvordan kan vi stå stærkere? Jeg sagde ikke, hvordan I kan stå stærkere, hvordan vi kan stå stærkere. Det er, hvis folk de holder sammen. Og det har jeg sagt et par gange nu. Hvordan kan du sidde på kontoret og så tænke, at I kun er to personer til det? Hvis I tænker lidt om, og jeg sagde nemlig også, jeg er her kun på grund af dig, Überfyrst. Jeg er her kun på grund af dig. I det øjeblik, du smider nøglen eller går din vej, så går jeg også min vej. Og det er sjovt nok, fordi hvis Überfyrsten går, så går sekretæren også. Og sekretær og Überfyrst omvendt. For helvede, mand. Tag sammen og snak med folkene på gulvet. Så står I bare stærkere. Jeg er på vej hjem. Vi ses, når 12-pigen hun skal hændes. For mig giver det ikke logik, at du ikke tænker sådan, at du ikke tænker ud af. Jeg kom ind og foreslog nogle ting og sagde omkring brændstof, som jeg har snakket med jer om også. Hvordan man kunne lave besparelser, hvordan man kunne, hvis han nu gjorde sådan og sådan, og tilbyde os nogle gaver, tilbyde os nogle idéer, tilbyde os nogle ting, hvor vi sådan ligesom kunne se nogle idéer i at være i firmaet også. Sådan, så det ikke bare arbejde og løn og en skid andet. Hvad med nogle firmagoder, hvad med nogle firmabonuser, samarbejdspartnere, hvad med nogle julegavemuligheder, hvor du kan gå ind og vælge en anden ting, end de fucking vin, vi får hver eneste år. Jeg synes, han ser for snævert, hvis han gerne vil bevare sine folk. Jeg synes, og det værste af hele deres sekretæren, hun sidder oven i købet og fortæller mig, jamen det gør de i andre firmaer, det gør de over ved naboen, det gør de over ved den anden nabo, det gør de bare. Så kommer de også og siger, ved du hvad, du kan få en bonus, hvis du passer godt på dit køretøj. Altså hvis du ikke laver skader på dit køretøj, så kan du få en bonus om året. Så begynder det sgu da lige pludselig at give pote at være et sted. Jeg ved ikke, hvad fanden der er galt med den mand, men han tænker godt nok for snævert. Hvis jeg var et sted, hvor jeg vidste, at der var firmagode og firmabonusser og ting og sager, hvor folk ligesom også stod sammen, når der var noget, altså, så tror jeg også, at når han gjorde det, så ville han nok få mere støtte fra folkene på gulvet. Så tror jeg også, at der var folk, der ville gå ind og tage nogle ture, tage nogle køreture, tage noget kørsel. I weekenderne for eksempel, hvor Überfyrsten navnlig køber svært ved at finde noget, så han sidder bag styrepinden på rigtig mange kombaterture. Vi ses senere. To ejendomme repræsenteret af EDC-mæleren. Solgt, og de ligger dør om dør. Det ser altså lidt blæret ud, når man lige har sådan et par skilte, der står lige ved siden af hinanden med solgt på. Så sad jeg og kiggede lige. Ja, det er sgu, det er cool, det er cool. Jeg er på vej op til Skørping Skole for at hente min lille 12-pige, fordi hun skal hjem. Så der er jeg på vej op nu. Og så ses vi, når hun er sat af. Og redigeringen er ikke gået særlig godt, fordi jeg har været frustreret over, hvad jeg fik sagt over på kontoret. Så kommer jeg hjem, og så er videoen kraftedeme gået i stykker. Eller ikke, videoen er ikke gået i stykker, men den er bare holdt op med at optage. Så jeg har kun lyden tilbage. Så jeg skal lige lave noget... Jeg ved ikke, om jeg bare skal sætte en sort skærm ind til, og så sætte en masse tekst på. Det kunne jeg også, men det vil tage en krig. Jeg har også en anden idé, den tror jeg vil prøve. Vi ses senere. Fluffy! Jeg har kørt min lille 12-pige, så nu hun kom godt hjem. Og så har jeg ikke fået andet ud. Überfyrsten planer godt nok.
at være efter mig og lægge noget andet ind. Så jeg antager, at jeg får lov til at køre hjem, og så simpelthen lige få redigeret lidt. Så det er det, jeg vil kaste mig ud i. Og så håbe på, at jeg får lov til det. Men man skal aldrig sige aldrig. Han kan lige så godt have fundet på noget, mens jeg har kigget væk. Og det, ja. Så det vil jeg gøre. Kør hjem, parker bussen, gå ind til hunden, sig hej på den, og så lige smule ind til PC'en, og så få redigeret lidt. Det er det, jeg vil gøre nu. Vi ses senere. Yes. Jeg er på farten igen. Jeg er på vej over efter mine skolebørn her klokken 15. Jeg har ikke haft noget imellem mit 12-barn og 15-turen, så jeg er på vej derover af. Og jeg har sådan delvis, hvis jeg selv skal sige det, så har jeg reddet en ødelagt video, takket være GoPro og lottebatteri. Jeg ved ikke, hvad I synes om vinklerne og så videre. Jeg synes faktisk, det bliver et okay resultat. Og det er første gang, jeg prøver Instagram, Insta360 af. Det er første gang, jeg leger med vinklerne deri. Det er første gang, jeg gør utrolig mange ting deri. Så i bund og grund, så synes jeg bare, det er mega fed. Det er mega fed at lege lidt med. Jeg synes, jeg fik noget ud af det. Jeg har ikke lært noget som sådan, og jeg tror ikke, jeg har lært at bruge programmet ordentligt. Jeg kunne godt have tænkt mig, at Drastrup han lige havde sagt, nu skal du se her, vi laver lige en optagelse, så kan jeg lige vise dig, hvordan det fungerer. Men igen, ind på YouTube, det bliver man nok nødt til, og så finde ud af, hvordan man redigerer sådan noget der, fordi altså kameraen, du starter kameraen, og så filmer det sådan der. Altså det filmer hele vejen rundt, ikke? Det har en bestemt vinkel, som det følger lidt ligesom om, at der er grader og horisontbevægelser og sådan noget i det. Så hvis du for eksempel, hvad skal man sige? Hvis du kører igennem et sving, så kan din horisont gå fra at kigge på dig sådan der, til at gå sådan der. Så hvis du drejer til den side der. Og det er fandme mærkeligt. Så det skal du sidde og korrigere for, og det tror jeg, der er en nemmere måde end det, jeg gjorde. Men jeg fik det til at virke, og det er det, der tæller. Det er det, der tæller, du. Jamen, jeg havde lige en FTZ-vogn, og skulle ud og mødes med en anden FTZ-vogn, og det gik pænt stærkt. Jeg vil smutte igen. Vi ses, når ungerne de er afleveret. Så snakkes vi lige ved en gang mere, og så er det vist det. Men i dag, den drejer sig nok mest om de kontorfolk derinde. Det var ikke det, den startede med. Men nu er jeg gået med den her tanke, det her ønske, den her drøm længe. Og jeg har fået videre en, at den synes, jeg er lidt... Jeg har ambitioner for firmaet. Jeg har ønsker for firmaet. Jeg vil gerne firmaet noget godt, noget positivt, noget fremadrettet. Jeg vil gerne hjælpe firmaet med at... Og så er der bare én stopklods. Og den stopklods, den hjælper bare ikke på noget af, som jeg overhovedet ikke på en skid af. Fordi den siger nej hver gang, eller forkert, eller nej, det kan ikke bruges. Nej, for nej hatten af. Vi ses senere. Jeg skal lige vise dem. Og det er jo egentlig, hvad jeg finder. Det er danske brugbass. Det kan man ikke. Der er skønne, man skulle ikke lige gøre det, og der kom det her helvede for. Yes. Jeg var i forrige klip. Klippet lige før det her. Der var jeg i gang med at nærmest tage afsked med at være klar til at få fri og alt sådan noget. Og det her, jeg har glemt alt om, at jeg ikke skal hjem og have fri. Jeg skal over med den her bus over til ham over på værkstedet, som skulle køre. Ikke? Fordi den skal køresystemet her, I skal jo laves, så det virker. Så altså, det er en eller anden sted meget cool, at det lige bliver fikset, når det nu ikke virker. Men jeg har bare glemt, at det var det, jeg skulle. Så jeg sad jo allerede og var klar til at sige, så skal jeg hjem og så arbejde. Eller hjem og så redigere, og det jeg plejer at gøre, finde noget at spise, og bla bla bla. Den del er altså ikke lige kommet til endnu. Der er cirka 25 minutter over, fik jeg lige at vide, for Yber Fyrsten har lige ringet mig op og sagt, du ved godt, at du skal have noget med pussen. Ja, det har jeg snart med ham om, og sådan, okay, godt. Super, jeg skal bare lige være sikker. Jeg holder over og venter, siger han så. Så okay, så gør vi det. Så vil jeg lige over og sige hej til Yber Fyrsten, som er så søg og holder vent på, fordi bossman, han siger, du ringer bare. Og så siger jeg så, okay. Hvem ringer jeg til? Det snakker vi ikke om, så jeg går ud fra, at jeg skulle ringe til ham. Og der kom Yberfyrsten mig så i forkøbet, fordi jeg regnede jo med at ringe, når jeg holdt derovre. Jeg havde pakket ting ned, sådan, så jeg ikke har alt det her lort at slæve på, men det har jeg. Ja, så er det. Så nu er jeg på vej derover, og så kører jeg lige derover, og så får jeg lige sat den her bus af. Jeg skal lige pille ting og sager ned, men det kan jeg ikke gøre, mens jeg kører. Så det skal Yberfyrsten også lige vente på, at jeg lige er færdig med. Jeg tror ikke, han er glad ved det. Jeg har ikke kunne finde ud af, hvordan han har det efterfølgende i forhold til, jeg var inde på kontoret og skældte sådan lidt ud på de personale. Det er ikke så meget at skælde ud, det var bare, jeg blev, jeg,
Jeg er engageret, jeg er passioneret, jeg kan se en idé og en løsning, som folk ikke har prøvet, og så bliver jeg sgu irriteret over, at folk bare sidder og siger, altså det, og det går mig sgu på. Det irriterer mig i stedet for, lad os nu prøve at gøre noget, nye øjne, friske øjne på en ting. Det kan kraftedeme flytte bjerge en gang imellem. Hvis man har siddet og set sig blind på noget i mega lang tid, så er det godt at lægge lortet væk. Og prøve at glemme det. Jeg ved godt, det er ikke alle, der kan glemme det, men prøve at glemme det, sagde jeg også. Og så kom tilbage på et andet tidspunkt, og det er ikke om en halv time, en time eller 45 minutter. Det kan være om 3 uger, en måned. Det kan godt være, at du ikke har sådan en deadline, men igen, det er bare ikke alt, der kan lykkes. Og ellers så skal du have en anden en ind til at se på det, og så skal du prøve at lytte til, hvad den har at sige, så kan det være, at det løser sig. Men hvis man bare sidder og stiger sig blind på det, og ikke kan få det løst, så er det bare træls. Og det er pænt, der er en bitte G der. Det er godt. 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 Godt. Det er moing, moing, moing. Så for satan. Han er lige ved at stå på snuden, så i det. Men det gik jo rigtig godt hen over græsset der. Det kunne man jo tydeligt se. Kom lige fræsen der. Nå, vi ses, når vi er derovre. Så ses vi over Überfürsten, men det er næsten her. Så er vi ude og køber Überfürsten, så har han lige hentet os herovre. Det er lige derovre et eller andet sted derovre. Og det er bare mega fedt. Så har vi en sel herom der, lige herovre. Kan I høre den? Ja, den sidder ret. Überfürsten, han er ligeglad. Han er bare lukket af. Der er ingen connection der. Han fanger ikke sådan nogle lyde. Han har sådan en filter, lidt ligesom Brian-filter. Det har han også. Det eksisterer også. Men nu kører han over på værkstedet, hvor jeg så skal hænge den gamle bus, jeg kørte i, som er nummer 15. Er det ikke det? Jo, det var 15. Hvad mindre den er givet nu til en anden en? Så må vi tage, hvad der er derovre. Ja, det er præcis. Han er fuld af ord, den gamle, her foran. Jeg kan godt sige, at altså, kunne man se mere glad ud, så Prøv at se, hvor glad han er. Prøv at se, hvor glad han er. Han er sådan helt vildt smilagtig. Ja, nemlig, ja. Ja, det er Überfürsten, når han er gladest. Så skal I se ham, når han er træt og sur. Nå, vi ses. Som Überfürsten så pænt sagde, der er det der at vælge imellem, og så holder der en. Så er det jo ligesom bare afgjort. Så det er, hvad der er. Så er der det, der gør med, og så gør vi det. Men det er ikke den gamle, min gamle bus. Det er en anden en, som man har 10 af akkurat magen til, og lige i øjeblikket, der er de i gang med at lave syn på dem, så de kan leve igen til næste år. Åh, det er en hård bremsdage. Den er bare hård. Hvad fanden har vi alle sammen fået skuffer nu, i stedet for at spytte ind og ud i systemet? Nå. Skulle det nu være fancy-pansy-smancy? Det var ikke til at vide. Det var ikke til at vide. Nej, det er ikke det samme, for jeg kan godt genkende det der anlæg der. Det er grimt. Prøv så sikkert om det. Men kan det spille højt, så kan vi lide det. Jeg kigger lige på tankmåleren hernede, og den står med 4. Så er spørgsmålet, skal jeg køre over et tank, eller kan jeg? Jeg kan nok godt nøjes med at køre min skoletur i morgen, og så tank. Men det er jo kun i morgen, og så 4 timer frem, jeg skal have den. Så kører jeg. Jeg gider ikke bruge min tid på det pace der. Nu er jeg fandme hjemme herfra, dog. Åh, 14. Nej, for helvede. Så ligger den. Åh, den er lort. Det er fordi, den siger 14.40 herinde. Klokken den er 16.40. Og lige nu, der kører mit kort hernede på 2 timer før det, så det kan den jo ikke regne ud. Så det er faktisk lidt noget lort. Så der skal man ind og så ændre på noget her. Ja, så skal man ind og sige, det er overhovedet ikke den rigtige vinkel at sidde i. Det kan jeg godt sige, folkens. Vi skal lige herned. Gå ind i hovedmenuen. Ja, tak. Udskift chauffør. Udskift køretøj. Indtast chauffør. Indtast køretøj. Se, det er den, vi gerne er færdige i. Og så skal vi på out. Nej. Færge og tog. Nej. Lokaltid. Ja tak. Og den skal så opad i stedet for. 16.41. Sådan. Indtastning lageret. Sådan der. Så skal du gerne have styr på. Så kører vi hjem med, og så holder jeg fri. Det skal jeg nok ikke gøre, hvis jeg holder så. Nej, det sker der ikke noget ved. Se, det sker ingenting. Og der er ikke noget til at sige farvel til tobak med. Så det her, det var. Mit navn var Brian. Det her, det var den danske brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Vi ses. Moin.